Alvoren, tillykke med sejren på 3-2. Tak skal du have. Du står nede i mål i dag, du er ikke med ude i angrebet. Hvordan ser du kampen helt nede fra mål? Altså, vi spiller rigtig godt sammen. Vi har en holdånd på 100, og vi støtter hinanden. Vi løber for hinanden, og vi spiller for hinanden. Vi spiller ikke kun, vi spiller for hele skolen, og publikum de er der, så vi har det, vi har brug for. Din lærer fortalte, at I har ekstra træning om torsdagen. Ja, det er 2 timer om torsdagen. Og hvad laver I der? Altså, vi træner på mål til mål og pasninger og tacklinger og sådan noget, så vi træner bare hver torsdag. Er det så i skoletiden? Ja, yes, det er i skoletiden. Hvor mange er I der? Vi er cirka 21. Hvad nu her tredje runde? Hvad er dine forhåbninger der? Altså, jeg håber, at vi kommer videre i tredje runde, og selv hvis vi ikke gør, så er det en ære at være helt op til tredje runde. Tillykke med det, Alfred. Tusind tak.